Godt, så går vi skridtet videre. Nu antager jeg så, at du har fået lavet din formular, og du er i gang med at få svar ind. Det sker jo sådan løbende, og det kan du selvfølgelig følge med i. Jeg vælger at tage et andet eksempel end den, vi så på før, altså den her med forbrugeradfærden, fordi den var en lille smule tynd i det. Der var jo kun en respondent og tre spørgsmål. Jeg vælger at hoppe over til et formular, jeg har brugt i forbindelse med en studietur til Hamburg, hvor jeg lod nogle elever selv svare på, hvad de gerne ville opleve og hvad de gerne ville se. Så den prøver jeg lige at tage. De ligger som sagt alle sammen herinde i min analysefunktion og er nemme at gå til, så det er rigtig, rigtig fint. Men her er så igen en ret enkelt formular, som handler om de her butikker i Hamburg. Jeg har stillet nogle spørgsmål, der handler om, hvad er det for en butik, man gerne vil se? Hvad hedder den? Hvor ligger den henne? Hvad land ligger den i? Det er sjovt, Hamburg ligger i Tyskland, sådan i hvert fald lige i den her sammenhæng. Men jeg har brugt det her i forskellige sammenhænge, så derfor var det vigtigt for mig at få landet på. Jeg vil vise det i et Google Map, men det er ikke relevant for den her fremstilling. Hvad er det for en branche, butikken ligger i, og hvad er begrundelsen derfor? Så kan du se, at der er kommet 15 svar. Det er ikke alverden, men det er så det. De ligger hernede igennem, og der er nogle forklaringer osv. Hvis jeg kigger ind i Sheets, som er det mest interessante, altså der, hvor vi kan begynde at arbejde med tingene, så klikker jeg her. Det vælger jeg ikke at gøre, for jeg har åbnet den på forhånd, og den ligger i den her fane. Og her kan du så se, at der er et tidsstempel på herover. Altså, hvornår har man svaret? Butikkens navn, adresse, branche osv. Og her har de her elever så svaret forskellige ting, og det er sådan set alt sammen meget fint. Nu har jeg så et overblik, og hvis jeg nu gerne vil sortere lidt i det, der er stadigvæk kun 15 svar. Havde det nu været 150, så havde det været en anden sag. Men lad os sige, at jeg vil kigge lidt mere ind i detaljerne af det. Så markerer jeg hele arket op, trykker herop på filter en gang, så markerer den første række op, og giver sådan nogle, hvad kan man sige, sådan nogle små trekanter her. Hvis man klikker på en af dem, lad os prøve at gøre det over på brancher, så kan du se, at man kan både sortere fra A til Z, og selvfølgelig omvendt. Lad os lige prøve at gøre det en gang. Ja, så retter det sig, E kommer først, og T kommer til sidst, og det giver næsten sig selv. Vi kan også vælge at se kun på noget af det. Hvis I nu kigger på alle kategorierne hernede under, så kunne det være, at jeg er mest interesseret i at se på tøj. Så jeg rydder lige alle og trykker på tøj og siger OK. Godt, så de her elever har så valgt to tøjbutikker, hvis de i hvert fald har valgt korrekt. Så det er sådan en forholdsvis enkel måde at arbejde med data på i Google Analyse. Det er over at kigge i Google Sheets og begynde at sortere. Det er sådan set det vigtigste. Der findes en frygtelig masse andre ting, men i første omgang, så er det det, du skal bruge til din markedsanalyse, så derfor er det der, vi stopper. Lige om lidt, så kommer jeg til at tale lidt omkring, hvad vi ellers skal gøre med data, når vi trækker dem over i Excel, men det er næste video.